Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen. To store kampe, Spanien-Holland og England-Italien. Spanien-Holland, hvad tænker I om den kamp? Jeg har skrevet 1. Ja, jeg har også sagt Spanien-sejr. Spanien-sejr. Hvorfor det? Svarende mestre, tænker jeg. Jeg synes, det er et bedre hold. Yeah. Jeg synes heller ikke, at Van Persie kunne jeg godt forestille mig skulle være Holland, hvis de skulle gøre noget. Han har ikke været så god i år. England Italien. Kryds. Kryds. Jeg er stor fan af England, ja. Det er helt forkert. Ja, det tror jeg altså heller ikke. Det er helt forkert. Jeg tror, at de røver ud. Jeg siger bare, hvis de bruger Liverpool-spillere, så... Ja, så er jeg enig, men det kan ikke... Altså. De skal bare bruge de 6 Liverpool-spillere, så holde Smalling der for holdet. Fik mere og mere. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.